Så er vi her, altså det er and til frokostbrødmad, og det er det, det kan blive til. Lad os lige gå herover. Lad os bare se, hvad klokken er. Den er 12.12. Fint. 12.12. den 14. maj, når vi optager det her. Vi kommer op nogle dage senere, men det gør heller ikke noget. Vi håber, at videoen ikke ryger på hovedet. Goddags. Jeg tænker på i dag, tænker jeg, det er rimelig varmt i dag, så tænker jeg, at jeg skal have med haven, eller lige kunne lægge noget is i haven, og ja, forskellige ting i haven, tænker jeg. Det kører mig nok lige gøre. Jeg skal lige det her, så jeg skal bade, jeg er meget pisse travlt. Jeg har faktisk masser af episoder med Melvin. Jeg har taget en masse episoder med Melvin og radio faktisk, hvor vi snakker på Discord med Splow. Så det er faktisk meget lækkert. Vi har meget med meget mere Discord kontentere med A-gamer, Melvin, radio. Det er simpelthen en måde at få gang i gamingkanalen på, for så kan jeg spille WoW. Men jeg, når jeg laver WoW-content alene, det er ikke så spændende, men til gengæld, hvis vi laver hvis vi laver content med radio, og mellem hvor vi spiller sammen og snakker sammen, jamen, så er det lækkert. WoW, det handler ikke om så meget om, hvad man klarer, det handler mere om, hvem man klarer det med, ikke? Det er fedt, ikke? Det er det, det handler om. Hvem klarer man det med, og hvorfor? Og videre, så det kunne være rigtig fedt sammen med Melvin og radio. Det kunne være rigtig, rigtig fedt. Så det gør vi. Så må vi se, hvem vi ellers har med i TTE. Det er anden her, ved vundet køkken en her. Okay. Det er vundet køkken en færdiglavet and med sådan rød kajsovs. Så, det er meget lækker. Så har køkken en lille baby, I skal se her. Det plejer vi ikke at have, jo. Det plejer ikke store, jeg har også store, men jeg køber bare lige små, bare lige for hvad er det for brønden nyt? En lille hygge babyhedsteen. Nu er det ikke 100% det er koldt, men der er altid et eller andet sjovt, at drikke sådan en god flaske. Det er altid sjovt. Ja, det rører næsten i et tår, men det er meget godt. Hvis du lige skal på farten, lige skal ud og gå eller et eller andet, så har du lige en babyhedsteen med, måske. Jeg er altid godt med at have små flasker med det, så det er det er hvad den kan bruge til mig, at den kan lige tage sådan over en af de til med under armen med, men sådan en lille en kan man lige have noget. Så det er altid lækkert. Ikke bruger vand. Vi tager lige der mad her, og så vil jeg gå i bad. Og så skal vi tage en dag udenfor. Vi skal også nok have på badebro. I dag, der er det jo, når jeg optager det her, så er det Kristi Himmelfarts ferie, og der tror jeg, der er mange på stranden og så videre, så det er nok ikke en dag. Vi skal optage drakkehopper i vandet content. Der tror jeg lige, vi venter. Et par dage. Men jeg skal jo hoppe i. Jeg har jo lovet, at jeg hopper i vandet. Det bliver ikke noget problem. Det bliver en god video. Jeg drakkehopper i havet. Det er jo altid en god content, ikke? Så det gør vi. 100%. 100%. Jeg tror, vi gør det i en hverdag eller sådan noget der, så er der ikke så mange mennesker og sådan noget. Nu må vi se på. Nå. Må jeg bare lige spise noget and her. And, ris og noget god sovs, ikke? Udmærket. Jeg er ikke bedst i nogen ting, mand. Okay. Vi skal optage en masse til at drage chili-kanalen her, vinkanalen, så videre. Det var det gode, altså. Helt så optaget videoen. Nogen, der kun har én YouTube-kanal, og så laver sådan en redigeret video. Det er selvfølgelig det bedste, men jeg har det meget godt med de her fire kanaler her. Lige nu har jeg jo dagligt oplevet på alle kanaler. Så kan man sige, skal det fortsætte, eller skal vi tage hver anden dag på tredje dag?
eller hvad det bliver lige på tiden, men på tiden, lige nu, der er det ikke for meget, at jeg har daglig upload, fordi jeg har sådan set, jeg stresser ikke engang med videoer, jeg, og jeg har mange, ikke? Så det er sådan set meget lækkert. Vi prøver at spise sådan, det hurtigste, det kan komme hurtigt hvad. Sugar. Bare lige ud og børste tænder og i bad, så er vi klar til det. Jeg kan lige kunne ikke lidt have og så videre. Ja, det tror jeg bare. Jeg kunne også tage en hel dag, du ved. For en i WoW. Men når de spiller 2 timers WoW her, det er egentlig okay. I spillet her. Radio med, men vi er i gang med at få Radio Hook på TV scenen. De hjælper jo altid, at I kommer ind på Discord og snakker, du ved, ikke? Og så er man der rigtig, ikke? Får vi også meldt mig lidt i gang. Han synes også, det er fedt. Altså, Discord, det er bare fedt, ligesom at være der. Du ved, gutterne er der, spiller WoW sammen. Og snart sammen med Discord, man kører. Jeg kender hinanden. Nej. Så ja. Vi connecter en Royal Copenhagen Kål og and med ris. Og så står dagens frokost til farmand. Og så og sidst bare godes. Så ja, på den 14. i dag. 14. snart EM. 14. for mig, så jeg ved ikke, hvad dag det er for jer. 20. måske. 14. snart EM. Der er TFC, der er fucking EM. Holy fuck, man. Jeg tror, vi kommer til at køre sådan nogle nattestream, for så kommer vi til at køre TFC om natten eller sådan noget andet. Vi skal jo se alle EM-kampe, det skal vi se. Så når vi ser EM, så ser vi alle EM. Streamer alle EM, og så går vi ind og streamer alle TFC også, ikke? Så ja, gutters, det er sådan, det ser ud. Tak fordi I så med. Husk at like videoen selvfølgelig, og husk at sub, hvis I kan subbe. Vi prøver at ramme 1000 subs på den her kanal, så vi kan tjene nogle penge på den her kanal. Vi ses, gutters. Kan I have det godt? Og husk, inden det er muligt. Det sidste setout, ikke? Husk, vi skal købe merchandise, gutters. Så er den nede i linket, det er klart, ikke? Vi ses, gutters. Kan I have det godt? Hej.